Goddag her. Du ligner en, der godt kan lide at hjælpe andre mennesker. Så bør du være medlem af God Vind til Alle, som er en organisation, der udelukkende er til for at hjælpe andre. Det eneste, du skal gøre som medlem, det er at viderebringe religionens budskab. Til alle og enhver. Til alle og enhver. Goddag her, jeg er her for at hjælpe dem ud af deres triste tilværelse. Hvad? Hvis blot er at vælge jødedom, vil dit liv give mening. Nej, jeg er kristen. Goddag, vil I høre, hvordan islam kan hjælpe dig? Satan! Jødedom plejer ellers at være noget afslappende religion, men jøder er sådan noget temperamentfulde. Kunne du tænke dig at høre lidt om satanisme? I satanismen tilbeder du nemlig Satan. Det er en ret interessant trosretning, men jeg har også alle mulige andre religioner, hvis du er interesseret. Du kan se her, kristendom, jødedom, buddhisme, alle mulige, men jeg har også en her om satanisme, så hvis du bare lige vil... Ja, hallo? Ja, der er ingen, der vil have hjælp. Bliver fyret, hvis jeg ikke får fundet 10 personer inden dagen er omme. Javel. Okay, jeg vil prøve igen så. Hej. Må jeg lige se, hvad du har gang i? Hvad fanden har du gang i? Ved du ikke, at det er ulovligt? Du får en bøde. Nå, mens du nu har mine ting, kan du lige kigge på en folder. Det er den anden bøde, og du får dem med posten. Hej, jeg kommer fra Dyrenes Beskyttelse. Jeg tænkte, har du ikke lyst til at hjælpe dig med nogle af dyrene? Jo, det vil jeg vildt gerne.